Rasmus, du er klar lige hurtigt? Sverige eller Norge? Sverige. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden. Hurtigt svar, det kan jeg godt lide. Ja, den har jeg hørt andre svar på. Det er, lad være at mixe det. Det er slet ikke varm ananas eller. Lady Gaga eller Nicki Minaj? Lady Gaga. Podcast eller bog? Bog. Redde på stregen eller score et mål? Redde på stregen. FIFA eller Football Manager? Football Manager. Virgil van Dijk eller Sergio Ramos? Virgil van Dijk. Premier League eller Bundesligaen? Premier League. Den sidste er svær. Per Nielsen eller Andreas Marksø? Ja, det er meget svært at sammenligne to gode spillere. Ja, altså. Nej, den vil jeg ikke svare på. Tag dem begge. Ja, jeg kan godt lide sådan nogle forsvarsspillere som begge to. Ja. Fedt. Tak for det, Rasmus. Selv tak.